Hvor er I hen? Hvor er I? Ja. Hvor I? Hvor I? Og så I. Hvor I? Nej, ikke den. Her. Her. Hvad er det? Hvor fanden? Ano to? I. Ja, Det er... Og det er fisk. Det er fisk. det er rigtigt. Ito. Hvad er det? I. G. Det er F. H. Det er F. Yeah. S. Ito. Ano naman to? Hvad er den næste så? Hvad er det? Ej. Åh. Det. Og det er mamma. Julemand. Og hvad to? Ano to? Yay. J. Åh. Okay. Og det er L. og lion. Lion. Det er rigtigt. Wow. Ito. Det er Emma. M. Det er N. Ano to? Det er net. Nøgler. Det er net. Nøgler. Lion. Ito. Long. Nøgler. Åh. Lion. Åh. Nøgler. Lion. Ito. Det er O. Mm. O. Det er O. Yeah. En P. P. Ito. Hvad er det? Q. Det er Yeah. Q. Mm. Og green. Ano to? Og green. Phoenix. Hvad er det? I. Og det er F. Og Turner. Åh. Ano to? Det er B. V. Og to? Og U. Og R. W. Og det er X. Ja. Au. Det er apple. Det er apple. Ja, æble. Æbler. Og på engelsk, apple. Apple. Ano to? Det er Y. 7 nu, Mikkel. Og det er C. Y. Z. Ano to? Hvad er det? Eva. Zebra. Hvor er du dygtig. Jeg kan ikke lide, at han ikke svarer ham der, så er jeg nødt til at finde på et eller andet i morgen, hvis han ikke svarer. Det er bismel. Hvad?